Hvorfor den? Oh, why is my screen dude? Velkommen til den her gyser-map. Som I kan se, hey, er den er for 4 personer! Nu virker det igen. Er den? Ja, der er 4 senge her! Er der noget i kisten? Ja, der er der. Der var åbenbart noget i kisten. Nej, vi skal ikke sove. Ja, ja. Jo, vi skal sove, så vi står der her, hvis vi dør. Okay. Would like to continue. Sov så! Og det skal jeg Benjamin også. Det ser sjovt ud, I svæver over jeres senge! Gør vi? Ja. Benjamin, gå i seng! Mixen. And it lives from Earth test into the chest to find the loop of death. Use the layers to open the door to the next era. Good luck. Jeg bliver ikke sove. Sink med jer. Benjamin, du må ikke ødelægge noget, så du skal sove. Jeg tager altså mine vognene med. Det er mig, det er dem, jeg har lagt dig i. Nå, satan, sur mukken. Hey, hvorfor kan jeg have 5 minevogne? Det er noget med, det er noget med den map, der er lagt på serveren. Hvad laver du? Ja, det spørger jeg også, om det lagger sig lidt, men det gør ikke så meget igen. Klik på knappen. Den her fælde kender jeg godt, den er selv lavet på min server. Godt, jeg var gået i seng, hva? Hvad gør den? Okay, det ser jo hyggeligt ud, det der. Jeg går ind! To the cake victory! Er det den her, man skal tage først? Nej, Christoffer! Hvad er du? Det er uhyggeligt. No, luk mig ud! Luk mig ud, Benjamin! Jeg kan ikke se... Jo! Nej, vi tager den alle sammen ind! Hvad står der? Ja, Benjamin, han er den bedste okay, til at lide engelsk. Never find your way to the chest. Wahaha. Der er en vej ind der. Miu. Her, jeg kan gå ind her. Jeg kan altså ikke lige gå bag og slukke mig foran. Det kan jeg heller ikke lige. Jeg fandt en dør. Jeg fandt også en dør, men... Ja. Gør jeg også en... gå væk en af jer. Gå lige væk! Uhyggeligt. I skal ikke lukke mig ud. Helt seriøst. Nej. Lad være med at lukke mig ud. Helt seriøst, jeg spawner noget lys, øj. Ej, det må vi ikke. Det. Hvor er vejen hen? Jeg er for vild. Jeg har fået det tilbage til start. Åh, tak. Der er også en vej ind der. 2 sekunder, der er en, der ringer til mig. Det er mig. Er det? Nej. 2 sekunder, siger jeg. Jeg ved at ringe, Tone. Jeg kan ikke se en skid. Ja. Hey. Jamen, jeg har ikke tid lige. Kæft, det er spooky møg, Matt, det her. Du har ringet til en forkert, skal jeg lige sige. Jo, du har ringet. Du... Dog. Jo. Det er min far, der... God damn it. Hvem er det, jeg står oven i hovedet af? Nå, står ham, der. Der er tomt i dit hoved. Ja, det samme er idiot. Fuck, jeg er for vild. Jeg bakker og bakker og bakker og finder intet. Hallo igen. Undskyld, hvor er I? Undskyld, det ikke. Undskyld. Jeg falder nu, jeg falder! Du står stille, du går også. Hvad er også på gårdet? Åbenbart var en anden fremmed, der ringede til mig. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Det var min mor! Fuck, jeg kan ikke se en skid, jeg kan. Ole, jeg kigger lige, om jeg har brightness på. Brightness på. Vi har ikke brightness med på. Brightness, det gør, at der lyser i mørk. Skal vi lige sætte til? Ej, det vil jeg ikke. Jeg vil slå den helt ned på den. Den er. Ja, nu kan jeg se mere.
Jeg har et spørgsmål, hvordan skruer man op på det der belysning der, som I kan? Jeg har fundet en vej ud. Hvordan gør I det? Ind på videoindstillinger. Ja. Og nu kan jeg ikke se. Ej, den er allerede slået helt til. Ja, mig? Jeg fandt et eller andet. Nå, det var... Der er en inden her. Ja, videoindstillinger, hvad skal jeg så? Er der så ikke en eller anden, der står... Står ikke lysstyrke eller sådan noget? Jeg fandt en hemmelig vej. Hvorhen? TP til mig. Ej, de snød det her. Jeg vil altså sætte den ned på mørk igen. Det er ikke sjovt, så. Selv jeg skruer min op på fuld, kan jeg ikke se en skid. Hvad var okay. Der billede her? Ja, jeg fandt en kiste. Og der ligger et guldæble. Og der ligger et håndtag her på. Et håndtag, folkens. Giv mig lige noget af det, du fik. Jeg vil jeg se fik det. Kun ét guldæble. Og det er ligesom mit. Du går forrest, Emil. Hvorfor det er mig, der skal gå forrest? Der er lys. Åh, creepy, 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 creepy. Der er sådan en helt blind vej lige der. Er I seriøst, kunne du med? Åh, oh god, åh, oh, det var dig. Fuck, det er det sådan en creepiest map, jeg nogensinde har spillet. Du går ind i vejen, Emil. Hallo, gå nu med os. Lad nu være med det der. TP til mig, så kommer I hen tilbage. Jeg har fundet vejen ud! Det, og jeg retter rundt. Hvordan er I kommet ned nu os? Jamen det var altså ligesom fordi vi fandt fuck, en vej. Fuck, der er en pressure plate her. Og hvad er det? Undskyld, jeg er ikke så god til engelsk. Plade. Lad være med træet på den. Pas på, du går ikke ind i hjørnet der. Hvad gør den da? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke på den. Hey! Hi guys! Hey boy. Ja, hvad så nu? Du er grim. Okay, ja, nå ja, så skal vi tage udgangen ud. Ja, skal vi bare op, eller hvad? Ja, op og så ud. Det kan hvorfor man ikke. Eller lige vær, Daniel. Du må godt lige gå ud, ned. Der. Du må godt lige gå ned, jo. Har I en trykplade eller sådan noget? Sådan der. Hvordan gør I? Hopper. Det gør jeg også, men der sker ingen... Emil! Jerndøren! Fik I noget til at åbne den med? Jeg har en håndtag. Så lad os bruge det. Og er det sådan der? Skal vi ikke have håndtaget med? Åh, jeg har brug for mad. Jeg har det æble. Tager du så ikke bare noget? Den er værd med at åbne den der hele tiden. Sådan, jeg fik håndtaget med ud. Og der er æg og lidt ting her i. Kunne jeg få noget hjælp? Hallo? Hvad? Tak. Okay, vi har ét håndtag med os ud. Og hvad skal det så bruges? Altså, hvis der er der står jo, man skal bruge... Der står læger 1. Læger men du er ikke lige støtte vejen. Oh. Jeg skal lige have noget mad, Daniel. Jeg har også. Så vi skal sætte håndtagene på her. Ingenting. Jeg kan høre zombie. Okay, det burde være nok. Selvom jeg skal have mere. Denne vil gerne gå ind i næste kasse, ikke? Altså, kan vi ikke bare dele os op eller sådan et eller andet så? Nej, så er det som sammen det sejt. Åh, rustning! Giv mig noget. Ej. Ja, jeg vil også have noget. Nej, Emil, du fik jo rustning før. Skeletter! Åh, fucking skeletter! Nej! Nej, jeg er væk. Giv mig nogle sko! Emil, jamen, der ligger noget, Daniel, der ligger noget kisten. Hvorfor lader I ikke ham med dia-rustningen gå først, eller sådan et eller andet så? Fuck. Lad være med at slå på pigmændene. Hvor er kisten henne? Jeg er død! Kisten sprang! Oh, god damn it. Jeg fik ikke noget diamant mere. Ej, men du har guldrustning, så giv mig dit guldrustning. Så sekunder, det er så lidt irriterende. Water! Her. Fedt, nu dør jeg jo. Gør du? Ja, jeg brændte til død. Ja. Og så husker man selvfølgelig, at du nærer min rustning tilbage til mig. Ja, hvor er du? Inklusive mine 14, hvad var...
Guldæbler. Hvad? Hvem var det? Hvorfor ringer han til mig? Fordi det er mig, der har ordnet dit telefonnummer i sin tid. Så men det er altså lidt irriterende. Jamen, de har ikke nummer nu. Okay, hvor er du, Benjamin? Stå, lad være, I skal lade være med at gå ind. Ikke sammen med ting? Jo, jeg har dem, Benjamin. Her. At nogen har en diamantsværd eller sådan noget, jeg har ikke en... Tak, men det var så ikke... Jeg har diamantsværd, hvis det er det, jeg mangler. Jamen, jeg har nemlig et. Hvis du har, har du en 2 eller sådan noget? Jeg har et her. Lad være med... Emil, herovre. Min. Emil. Jamen, jeg får ikke det. Så, værsgo. Hvor? Jeg kan ikke se det. Det går så... Det går så lag. Jeg fik en blæs.